Langsomt, bare mere større bevægelse. Ja, i stedet for de her små linjer. Det er for rodet, og det er for... Ja. Running around, go and make it game. Jeg kan få lov til at lave det, jeg har lyst til. Mest af alt i hele verden. Can we just try the last part? Jeg kan få lov til at spille alt fra den søde pige til verdens største røvhul. Jeg elsker at lave teater. Det tiltrækker mig rigtig meget, at det er hektisk og det er kaotisk, men det er til gengæld også nogle gange svært at kunne følge med i alle de her forskellige informationer. Har du set Helga? Nej, men det er fordi, at jeg skal bare finde min nøgle. Det betyder, at jeg har en nemmere tendens til at miste mit overblik og ikke kan koncentrere mig. For at jeg bedre kan ligesom holde fri og sådan noget, så kræver det, at der ikke er larm og for mange ting, der forstyrrer mig, og at jeg kan få lov til at trække mig til side og bare være alene og være mig selv. Jeg bliver meget nemt frustreret i store forsamlinger. Så der er mange mennesker, der snakker, og det kan godt være, at de ikke snakker til mig, men der er stadig meget lyd omkring en, ikke? Så bliver det nemt frustreret. Så synes jeg, at så skal man lære at sige fra. Jeg skal ikke køre på for mange dage i træk. Med for eksempel at tage ud til min venner, så tage i byen den næste dag, og så tage ud og shoppe den tredje dag og sådan noget, så kører jeg mig selv ned. Det har et højt tempo. Altså et tempo, som jeg synes matcher meget godt overens med måden, mine tanker ligesom flyver rundt i hovedet på mig. Et godt tip kan være, at man skal ikke have mere lort, end man har plads til. Og det har jeg desværre. Jeg er verdens dårligste allergiker. Fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af at støve af jævnligt. Så det tror jeg er vigtigt, at man tager sådan noget tid, at man sætter sig en fast dag. Min kalender i min telefon, den er meget vigtig for mig, fordi ellers så glemmer jeg at have så vigtige ting som psykiater og tider. Jeg skriver alt ned lige så snart jeg tænker på det, fordi hvis jeg ikke skriver det ned lige så snart jeg tænker på det, så er det glemt. Og så kommer jeg først i tanke om det, når det er for sent. Så fortæller jeg det også nu til folk, jeg arbejder for. Fortæller dem, at jeg har det, så de ikke går og tænker, kæft, en idiot. Og så har jeg fortalt dem, hvordan jeg skal lære tingene med, at du kan fortælle mig en masse ting, men jeg forstår kun den første del af det. Og skal det bid for bid i stedet for. Gerne. Hop så! Der er kommet et ord på det, og det er jo ikke fordi, at det gør mig anderledes, end jeg var før. Det gør bare lidt, at nogle gange så kan man bedre forstå, hvorfor jeg gør, som jeg gør, og prioritere nogle ting frem for andre.